Jeg ser en fejl. Kirsten bliver sat på. Hun er helt vildt ondt ved den største bruf. Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Det er i dag et... Hvad fanden er den her? Der var kommet lige en sang. Det er i dag et solskinsvær og søde vor. Lalalala. Og så kan jeg ikke mere. Det er noget med Kimi Larsen, tror jeg nok engang sang den. Jeg vil bare lige sige... Glædelig jul. Glædelig jul. Til dem, der fejrer det. Til dem, der ikke fejrer det. Glædelig 24. eller yay, den 24. december. Endnu en dag. Endnu en arbejdsdag. Endnu en kalenderdag. Endnu en dag i kalenderen. Jamen, der er jo nogen, der ikke fejrer det. Der er nogen, der ikke gider gøre noget ved det. Men den her over, ikke den med så meget hår på, men den med knap så meget hår på. Den med langest hår, lad os sige det så. Den der. Gå væk, YouTube. Vi har nogle nye abonnenter i dag. Og dem vil jeg sådan set gerne lige... Det bliver godt nok på den her måde her, hvor vi plejer at gøre det lidt anderledes, det ved jeg godt. Det er også en fejl i min opdragelse, det ved jeg godt. Men har vi en ny abonnent, der hedder Mark Grønhøj. Tusind tak, fordi du er abonneret, og velkommen til. Vi har en abonnent, der hedder Martin Henriksen. Tusind tak, fordi du er abonneret, og velkommen til. Jeg er evigt taknemmelig for, at I har fundet jeres vej herind. Vi har en... person, en herre, en ung fyr, jeg ved det faktisk ikke, men lige meget, vi har en abonnent, der hedder Victor Holen, H-O-L-L-E-N, Holen, jeg ved ikke, om det er engelsk, så vi kører den på dansk, ikke, og så siger Holen fuglesang. Tusind tak, fordi du er abonneret, og velkommen til. Det var de tre abonnenter. Det er godt nok, den ene var for 4 timer siden, og den anden var for 1 dag siden og 1 dag siden. Så jeg beklager selvfølgelig forsinkelsen på de 2 andre. Men alle 3, hjertens velkommen, og tusind tak, fordi I abonnerede. Og til alle jer andre, der også abonnerer, som jeg ikke kan se, tusind tak skal I have. I hjælper mig i den her sag med at ramme de 500. Det er så fedt. Tusind tak skal I have. Tilbage til videoen. Jeg lever og ses, så hun i gang igen. Go fuck YouTube! Den skal ud til sin morfar, og morfar kommer og henter hende her om en halv times pay. Eller en time. Og så skal hun til jul med sin familie på morens side. Så det siger, at hun skal op og hente sin søster. Og så skal mig og Kirsten sådan set bare tage en chill pill de næste 2-3 dage. Jeg tager hende med. Ej, fordi de har nogle hunde op, der kan spise hende. Det duer ikke. Hun kan forlade mig! Det gør hun jo ikke, det er dig, der forlader hende. Jeg har ikke noget valg. Hun har gået op til flere dage lige inden jul her og sagt, åh, jeg kan ikke finde ud af, skal jeg tage med, skal jeg ikke tage med, skal jeg ikke. Jamen, jeg gider ikke holde jul, men jeg skal, men jeg kommer også til samme søster, og så meget dilemma inde i det lille hoved. Emma dilemma. Lige præcis, som hun siger selv, Emma dilemma. Jeg vil bare lige sige til dem, der fejrer det glædelige jul. Det er i dag for jer den 24. december, og for mig der er det kun den 23. Men rigtig, rigtig glædelig jul, og jeg håber, I får nogle gaver og noget i sammen med noget familie, I kan lide, og jeg håber, det hele det bare spiller og går, som det skal, og jeg er overfaldet. Og I får noget rigtig god fod og sådan noget der. Min hund forsøger at bestige min datter, og det er ikke seksuel bestigelse. Hun forsøger faktisk at lægge sig derovre, så hendes mås, den var så stor, og den glidte ned derfra. Jeg kunne se det. Op med numsen. Få numsen med op. Du var i gang med at hygge dig og putte dig. Sådan. Jamen, det kan man selvfølgelig... Hun har registreret hendes numse for tung, den falder bare ned igen, så nu ligger hun bare der. Nå, jeg var ved at sige, jeg håber også, I får noget godt at spise. Jeg håber, I får noget rigtig, rigtig godt samvær og nogle gode gaver og sådan noget. Så er det sagt. Så er der styr på det, så er der ro på den side. Jeg har ikke noget fantastisk at fortælle jer i dag. Bussen den holder derude. Jeg har ikke fået den gjort rent overhovedet, ikke? For jeg gad ikke, jeg gider ikke, jeg stod sent op i dag. Virkelig! Sen. Jeg tror, min batteri det døde klokken 11 på mobiltelefonen. Så var der ikke mere 10 på den. Så kunne jeg ikke ligge derinde og hygge mig. Så måtte jeg stige ud af sengen. Og min datter, hun vågnede først klokken 1. Hun vågnede klokken 12, tror jeg. Bussen holder lige der. Jan gasser. Så jeg tænker lidt, at den tager mig i morgen. Jeg bliver nødt til det, fordi den skal over. Han vil ikke have, at de holder rundt omkring i DK. Det plejer i hvert fald at være meget modstander her. Så ja. Jeg vil bare lige sige, at jeg har også fået en gave. Fået en gave af min datter. Og den vil jeg faktisk vise jer nu her. Vi springer over til klippet, hvor jeg åbner min gave, som min datter har givet mig. Min datter har en gave til mig, som hun gerne vil give mig. Så den får jeg lige her. Åh, det var det nemlig godt, mand.
Autofokus, det er altid godt at have det på. Der står et eller andet her et eller andet sted. Og der står simpelthen bare lige far. Til far fra Stumby. Med Å på. Nej, S-T-U-M-P-I. Jeg troede, det var kolon, hun havde sat. Det var det ikke. Ej, og det er bare min yndlingsgave-type. Hvorfor? Fordi jeg skal ikke bruge en saks. Jeg skal ikke... Ah, prøv at se. Ingen fløjse eller noget som helst. Det her, det var altså noget, butikken gjorde. Det er ikke frivillig mig, der har sagt det. Okay. Det var faktisk ked af at høre. Jeg troede lige, det var min datter. Vi må ellers pakke den rigtigt ud, fordi nogen pakker ikke rigtigt ind. Altså. Det er en butik. Ja, det synes du? Jeg tænkte, det der det er mit barn. Hun der sagde det med kreativt. Nej, men det var hende der butikstænd, der pakkede den ind. Hun måtte bare gerne pakkes ind. Og fik et lille label, og så var det ud af butikken med dig. Næste! Nå, jeg tror måske godt, jeg kan komme ind her fra siden af. Det er bare spændende. En nøglering. Nu ved jeg ikke, om vi kan se det, men vi kan lige gøre sådan. Jeg tror, sådan, nu kan man se det. Mm. Yes! Og i går, der sad hun og sagde noget helt andet. Hvad er du bare taknemmelig for? Jamen Stumpe, jeg er altid taknemmelig. Jeg bliver bare forvirret over de signaler, du sender. For helvede, barn. Kan du ikke godt forstå det? Den der var købt før, jeg sagde det i går, far. Ja, det sagde jeg. Og jeg fandt det ud. Og så har du glemt det, åbenbart. I farten. Nå ja, jeg kan ikke huske din julegave, far, men det var eddermame mærkeligt. Alt det, jeg viser på YouTube, det er poleret og... undskyld, Kirsten. Undskyld. Poleret og færdiggjort og alt sådan noget. Og den virkelige far, som hun ser til dagligt, den frygtelig, siger hun. Ja. Så men jeg tager man lidt... er nødt til at løbe lidt her, for det ikke ser så galt. Nå ja, okay. Hvad var over for far eller over for kameraet? Nå, over for YouTube. Okay, så vi lyver over for YouTube hele tiden. Altså, det I ser, det er faktisk slet ikke det sande billede. Min datter, hun får virkelig tæsk ved hendes dag, og hun får virkelig ingen morgenmad og ingen aftensmad og ingen... ingen noget som helst. Altså, det er bare ren tortur all the time for Kirsten, min datter. Skal vi lige se? Skal vi rundt og... Det er simpelthen... Det er sådan lidt frygteligt et eller andet sted, at min datter har det på den måde. Det vidste jeg slet ikke. Men så giver hun mig sådan en her, som er designet til at fremstå på YouTube. Sådan, så tingene, de er, som de skal være. Er du glad for? Jeg er så glad for den. Det er ikke... Den var faktisk ret dyr, fordi den kom fra et mærkeligt noget. Ja. Den kom fra et mærkeligt sted? Jamen, jeg kan ikke huske, hvad den... Det var ikke sådan dyr, men den... Nej. Kostede der mere end 10 kroner. Okay. Godt nok. Fordi der er grænser for, hvad man skal betale, ikke også, Kirsten? Ja, det er jo kun en julegave. Det er tanken, der tæller, ikke også, Kirsten? Det ved du alt om. Du har jo købt mit lys, kan hvad du huske det? Hvad foregår der der, Kirsten? Kan du huske, du har købt mit lys? Kan du huske det? Det er jo tanken, der tæller, ikke også? Det var jo ikke prisen. Det var fordi, at du vidste, det, Kirsten, at jeg havde brug for det og sådan noget. Hun sagde snusen til den. Så venter det om. Jamen det har hun gjort. Nu har hun snus til den. Nu gider hun ikke mere. Nu er det ikke interessant længere. Eller hvad? Eller er den stadigvæk interessant? Åh, din pind selvfølgelig. Så tror du skal bide i en, du kan glemme det. Det skal man gøre. Jamen, det gør man ikke, når det er tilbage. Nej, men far, det gør jeg, fordi jeg er YouTube-mand i dag. Ej, det gør den gift. Hvad er du i dag, siger du? Hvad siger du, du er i dag, Stumme? YouTube-mand. Er du YouTube-mand i dag? Vi kan også tage den med røven. Tak, Stumme. Oh my god, 5 minutter af jeres frygtelige liv bliver lige brugt her. På... og se min udpakning af min datters gave. Så jeg er speciale. Åh, du kan have den lige til min ører. Gud, ja, mand. Det var sgu da givet mig her, Stumme. Bare lige have den i her. Så er det, ja. Sådan der, ja. Ej, tænk nu, hvis man giver det stykker fra. Ja, så er det sgu da godt nok godt, du ikke har givet mere end 20 kroner. Yes. Eller hvor voldeligt gør det den hele oppe med. Altså, nå, nu er det pøst. Nej, hvor er det Kirsten, nu får den, ikke? Det er nej, min. Nu er det pøst. Jeg er fun, ikke? Jeg er verdens bedste, forfærdeligste far. Jeg er kun, jeg er bare glad for det. Jeg er glad for det. Jeg forsøger bare lige at finde ud af dine signaler her, ikke? Og stoppe med. Fordi, hvad du sagde inde på sofaen. Og lad være med den der underlæb, der er lidt af grim. Jeg forsøger bare at finde ud af dine signaler kontra i går, ikke også? Kan du ikke godt forstå det? Far... I går, der gidsede du mig til, og det er okay. Jeg har det okay med det, fordi jeg er kun 2 stjerner. Far, jeg er ikke 3 stjerner. Jeg tror mere, det skal jeg sige som 5 stjerner, så... Der mangler nogle stjerner for, at det kan være 5 stjerner. Så er endnu værre, hvis det er 5 stjerner. Altså, skalaen hedder 5 stjerner. Du har kun fået 2 stjerner på det. Du er verdens bedste, dårligste far. Kan du vide, hvad jeg er kunne flere? Hvem er du, Kasabee? Skal du bare sende mig det? Hvor er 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 det? H
Oh, altså, min datter vil gerne være med, kan jeg mærke, så nu får hun stadig med lov til at være med, en lort unge mand. Jeg giver ikke det pis der med dig, det er en lort unge mand, det smager der, mand. Han ligger hun bare stadigvæk på bordet. Alle folk skrider, og Kirsten ligger bare, yeah, jeg ligger på bordet. Nej, lad nu være med at panke mig. Jeg kan se mig. Kom væk. Torben, læg dig. Hvad fanden snakker du til? Nej, hvis... Det er så det underlige barn, jeg har med at gøre til daglig, så ved det. Sådan er hun til daglig. Det er ikke nemt at være far til sådan noget, det kan jeg lige skal sige med det samme. Den lige, den skulle være 5 minutter med nød her. Så blev datteren hentet af sin morfar og dennes kone. Så nu er de taget afsted op i Nordjylland for at hente min datters søster. Og så skal de ned og sove nede hos morfar. Og så skal de til jul i morgen hos deres onkel. Eller det er så børnenes onkel, ikke? Yes. Og så er hun tilbage igen på mandag. Jubber. Ja, hun er jo ligesom taget afsted, ikke også, Kirsten? For helvede, din modstand. Der er tydeligvis en hund her, der ikke helt forstår. Men hvor fanden blev hun af? Hvor fanden blev hun af? Kørte hun bare uden mig? Hvad fanden er det for noget? Og så en kvinde, Kirsten overhovedet ikke kender, fordi at jeg lige siger, hov, hov, kan du lige opføre ordentligt? Om bag hende og stå og gemme sig. Som om, at hun kan redde hende. Hvad fanden er det for noget? Det er lille slemme buff. Kom lige op i lyset, så vi kan se dig. Og den lille slemme buffer, den lille slemme buffer. Så lad du lige ballade her, din lille slemme buffer. Den knurrer du godt nok lige, din lille slemme buffer. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg har klippet hende af. Lige taget lidt af spidsen her. Så har hun sådan en fin. Det tror jeg egentlig, jeg har vist jer, men jeg kan ikke huske det efterhånden. Jeg viser jo så mange ting, så det er lidt godt nok. Så har vi prøvet at finde nullermand i dag, så vi har lavet et bart stykke herovre bagved. Jeg kan også give sig af begge, og vi også. Så nu skal mig og Kirsten finde på... Nå jo, jeg skulle have noget med whiskysovs. Skal noget med whiskysovs, Kirsten? Hvad kunne du tænke dig at få der til? Hvad? I morgen, jeg tænker rodfrugter og whiskysovs, og så ved jeg ikke, hvad vi så skal have. Hvad tænker du? Har du et forslag? Du kan lige kigge herover. Ja. Sådan, se tænkende ud. Tænker du? Den står helt stille derinde. Du er blank som en hønefjer. Er en hønefjer blank? Det ved jeg ikke. Jo, det er han jo et eller andet sted, hvis den har fået rigeligt med et eller andet, der olie i pelsen. Nej, det ved jeg ikke. Har noget at sige? Hun prøver at tankeoverføre jer. Hun gør ligesom min datter lige nu. Hvordan er det? Hjælp! Siger Kirsten bare. Okay? Jidu-bisse. Du er sådan en lille slemme buff. Du er sådan en lille slemme buff. Skal jeg have en møs lige i øjen? Ej, det var næsten i øjet. Ej, det er også rigtigt. Lige ved næsten slå en masse mænd af hesten, ikke også, Kirsten? I din verden så godt den dalen af mig. Vi har ikke mere at sige. Det var det for nu. Det er først i morgen. Jeg prøver at tage mig sammen i morgen. Og få gjort bussen rent. Men jeg skal have købt ind i dag, tænker jeg. Klokken er lige omkring 4. De fleste butikker er alligevel åbent til 23. Så har jeg fundet det krudt, jeg skal have. Nej, den er så tydeligvis ikke der, Brian. Nej, det er den så ikke. Det er jo her i, og så side 2, ikke? Jo, den der. Den mener jeg har brugt før. Den mener jeg har skudt af før. Den altså det kan jeg godt sige, at så snart julen er overstået, så kommer altså, så snart det er jul, så er der kun 7 dage til min favoritdag. Det kan godt være, det er Kirstens frygtedag, men det er jeg da lidt ligeglad med. Så kommer hun for noget hørværn på, når nogle hundepropper i numsen. Hvad er det? Det hedder hundepropper. Nu kan de flytte sig. Sådan. Men der er simpelthen så meget spændende, og der er meget til fornuftige penge, synes jeg faktisk. Altså 700 kroner, det synes jeg er okay for et batteri. Så får du 110 skud, og jeg mener faktisk, den er flottere end den her store en heroppe. Den har jeg vist nok også brugt på et tidspunkt. Så var der noget herom, som jeg ikke har prøvet af, og det her det er Aarhus. Skal vi reklamere for det, eller hvad? Se, der er også en der, hvor der er 158 skud i, og også til 700 kroner. Så tænker jeg, det er 1400 kroner, så har du 2 store gode batterier, ikke? Hvad mener de med NEM? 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 Det vil sige, at det bare så, bum, det var nemt. Så er der ikke mere for den 25. Ej, det var så lige godt grov. Så vil jeg lige have nogle raketter til at skyde året ind med. Det skal man have. Skal lige have lidt knaldperler. Nej, jeg gider ikke de der børneposer, nu stopper jeg. Men et par kugle raketter vil altid være godt. Lige at få noget til at skyde året ind med. Min far, han gider ikke nytår. Min far, han gider ikke alt det krudt og alt det pjat, der han synes, det er spild af penge. Og det er det også. Men... Der er ikke noget som bare pæne raketter, mand. Altså, så det tænker jeg, det er raketter, 2 batterier, så er vi godt kørende. Jeg glæder mig til nytårsaften, og det gør jeg hver år. Det er min favoritdag. Julen, den har ikke den der betydning for mig, som den har for alle andre. Nu snakker jeg også lige med morfar derude. Han har det på samme måde. Julen,
siger heller ikke ham noget. Konen derimod, hun pyntede op, og det er også det, jeg sagde. Par af de der samlever, jeg har været med, har det på samme måde med jul. Fantastisk tid. Det er bare dejligt, det er bare guf, det er bare godt. Yeah, nej. Det var 6 minutter af mig og Kirsten. Jeg skal nok lige få det klippet ind til noget fornuft, forhåbentlig. Ellers så får jeg bare... Det er ikke sidste års vlog, det her. Men jeg glæder mig helt vildt til, at jeg skal skyde krudt af. Så må vi se, hvad min datter hun siger til det. Men jeg regner ikke med, at jeg vlogger imellem... Hvad det er? Omkring nytår, der vlogger jeg. Der holder jeg simpelthen fri. Men jeg regner med, at jeg tager lige morgen med, og i overmorgen med, og så er det måske det. Jepper. Så ses vi på den anden side af det nye år, når vi kommer dertil. Altså jeg skal lige have fundet ud af en rytme og en rutine, for jeg vil også gerne, jeg vil gerne i center. Men jeg synes også bare, det er fjol, der ligger i ræs. 20 km den vej, 20 km den vej for at komme i et center, for at bruge en time dernede. Når man tager afsted, så må man gerne bruge 3 timer dernede. Men det kan jeg jo ikke, når jeg har et barn, jeg har en hund, jeg har nogen, jeg skal hjem og lave mad til og sådan noget. Så jeg skal også finde ud af en eller anden fornuftig løsning på fod, og så, sådan, så eventuelt rester for at sådan, lave tilstrækkeligt mad. Jeg skal finde nogle løsninger. Er der nogen af jer, der har nogle løsninger, må I mig gerne smide dem ned i kommentarfeltet, for jeg har brug for hjælp til at finde en fornuftig løsning på den her situation. Jeg vil gerne træne. Jeg har et barn. Jeg tænker træning hver anden dag, og jeg tænker på mad, jeg tænker på de sene arbejdstider, jeg tænker på vlogging. Det skal der også være tid til, at jeg ligesom kan få det indlagt oveni, og jeg skal også kunne redigere. Så stopper min vaskemaskine, så stopper med at vlogge nu, så går vi ud og kigger på, hvad vaskemaskinen har til os, Kirsten. For sådan, det bliver spændende, men det bliver så spændende. Nej, det gør det faktisk ikke, jeg ved godt, hvordan der er i. Det er bare ikke det vilde, der foregår. Det er det bare ikke, når hverken når man er alene hjemme, eller når datteren hun er her, og det er weekend. Der er bare den total afslapning. Datteren er her, som sagt, ikke? Så gæt den ret. Nej, det er ikke pizza. Det kunne det godt have været, men nej. Nu havde jeg jo toastbrød til at være i forvejen, så jeg har valgt at sige, jeg får lige en gang toast igen i dag. Skal jeg finde ud af noget med noget... Jeg tror måske, kan jeg bare gøre det i den lokale. Jeg kunne godt tænke mig noget kød, som ikke er normalt. Så jeg tænker lidt, det kunne godt være, at jeg skulle tage i Føtex. Og så se, om jeg kan få et eller andet nede ved slagterdisken, hvis de har sådan noget. Det kan godt være, at vi skal ud og køre lidt i morgen. Det kan egentlig godt være. Har en bus, jeg skal klare. Det skal vi også have gjort i morgen. Så det kan godt være, at jeg skal stå tidligt op i morgen. Det kan godt være. Jeg skal måske have googlet nogle forskellige forretninger, hvornår de åbner og lukker og sådan noget. Jeg kunne måske gøre det lokalt. Men igen, det er juleaften. Jeg vil også gerne gør et eller andet specielt ud af det, også som jeg alene. Det vil jeg gerne. Men der foregår ikke det helt vilde. Jeg har siddet på divan og gloet telefon, og Kirsten har hygget sig og sovet og savner Emma. Jeg kan se, hun har trisset rundt, og hvor filen er hun henne, og hvor blev hun af, og det er noget mærkeligt noget af det hele. Vi er bare os to alene, mutters alene. Jeg har ikke engang fået redigeret noget. Jeg har godt nok overvejet at sætte mig over til computeren og gå helt skæv i ansigtet. Med også nogle gamle videoer, jeg har til at lægge, som jeg også skal stadigvæk have redigeret færdige. Og så er der vloggen fra i dag. Det er sgu ikke til at vide. Jeg ved ikke lige, hvordan filen jeg griber den her ensomhed ind af. Jeg nyder den på en eller anden måde, og alligevel så er det faktisk helt vildt mærkeligt, at mit barn ikke er her. Nu har hun været her, faktisk i dag, har hun været her 2 måneder, uafbrudt. Hun har ikke engang sovet hos en veninde. Hun er ikke overnattet ude. Hun har været hjemme hver dag. Jeg har faktisk regnet med et eller andet sted, at det vil være nemmere, eller det vil være, hvad hedder det? At det vil være en svær opgave for mig. Jeg synes faktisk, den er faldet i utrolig god jord. Vi har en god kemi, og vi hygger os, når vi er sammen, og alt sådan noget. Altså, jeg er vant til at være weekendfar. Det har været de sidste 12 år. Der har bare været weekendfar for hende. Og her for 2 måneder siden, der valgte hun at flytte ned til mig, og hendes mor døde, og jeg selv set gravpladsen og så videre. Eller gravstedet hedder det jo. Vi var oppe besøg. Så altså, ja. Det er lidt mærkeligt et eller andet sted, den her stillhed. Og alligevel så nyder jeg den bare på en meget afslappet måde ved at sidde på divan og glo på telefonen og ikke lave en dyt andet. Så jo, det er lidt mærkeligt. Det er det. Men hun har savnet deres begge to, kan jeg se. Nu har jeg så lige sat hende i gang med at spise. Fordi hun har ikke spist hele dagen. Og det er lidt noget skidt. Hvorfor, det ved jeg faktisk ikke. Men igen, hun er ikke altid nem at forstå, den der bitte bruf. Jeg ved ikke, om jeg skal lukke den her, for der kommer ikke til at ske mere i dag. Det gør der bare, ikke? Jeg sætter mig ind og redigerer på et eller andet tidspunkt, og så ligger den her video op. Og så regner jeg med at stå tidligt op morgen og lade være med at glo på telefon. Og så får jeg vasket bussen udenpå og støvsuget indvendigt, og så vasker jeg den op i virksomheden over i Ravnkilde. Jeg tænker, det er det for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Tusind tak, fordi du fulgte med. Tusind tak til alle jer, der har abonneret, hvilket der er 3 nye, der har gjort. Der er 3 nye med navn, der har abonneret, så vi er kommet op på 489. Jeg er 11 mennesker fra at ramme 500. Dengang, da jeg så det voksede helt ekstremt, det håbede jeg på, at vi vil ramme 500. Det er lidt
mit mål for i år, uden at have haft det mål, for det startede først, dengang jeg begyndte at vlogge, der tænkte jeg, okay, med den ekstrem vokseværk, vi har gang i lige pt, så turde jeg godt sige 500 inden året om. Men så satte vi farten gevaldigt ned, så nu sker der nærmest ingenting, og jeg tror ikke, jeg kan nå de 500 inden. Men jeg kan selvfølgelig prøve at se, hvad der sker, hvis jeg begynder at dele mine vlogs inde på de forskellige sociale medier. Det har jeg ikke selv prøvet. Og jeg er sindssygt dårlig til at sætte mig ned og se andres, fordi jeg har, altså når jeg endelig har mulighed for det, så sætter jeg mig ned og stresser ned, slapper af, og når jeg så endelig vlogger, jamen, så redigerer jeg alt muligt andet, og så er der bare ikke ret meget tid til at sætte sig ned, eller for den sags skyld med min datter eller noget som helst. Så det er sådan lidt, når jeg endelig gør noget, så er det for at slappe af. Og det er sjældent, det havner op på at kigge andre folks videoer eller være social, eller jeg går ind og scroller ind på YouTube eller ind på Facebook og deler nogle videoer, hvis jeg begynder at se nogle shorts og sådan noget. Men det er måden, jeg kommer ned på. Det kunne godt være, at jeg skulle tage at prioritere anderledes. Jeg siger i hvert fald tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Og mit navn, det var Brian. Hold den flyvende. Tak for i dag. Boom.